Hej, mit navn er Christian Nup, og jeg er køkkenchef her på Hotel Sjælsminde. Jeg har fået til opgave at genskabe nogle af mine signaturretter med de her miso cookwarepander. Og i dag der skal vi starte med at lave en servering på Vesterhavs torsk, en lille smule sprød kartoffel, en lille smule dild, let marineret kål og så lidt kaviar. Det vi skal starte med, det er vores kartoffelchips. Så vi starter med at sætte panden over på medium varme og tilsætter vores olie. Man skal næsten forestille sig som en form for frityre her i panden, så godt med olie i panden. Kartoffelchips, som er lavet på en helt tynd kartoffeldej, som er smuttet i en speciel silikonform, så den bagt man ganske let, så den ikke når til farve. Så vi er klar til at fritere den, så man får den her sprøde smag og essens af kartoffelchips. Vi starter med at tage vores kartoffelchips her, lægger stille og roligt ned i olien, så skal den lige så stille begynde at fritere her. Hele tiden holde øje med temperaturen og holde øje med farven, så den ikke begynder at blive for mørk. Men den skulle helst gerne den her sizzling-lyd, så man kan høre det fritere. Så tager vi chipsen, lægger over vores skål her og presser ned, så at chipsen får en sådan rund finish her. Lige lad den sidde i 5 sekunder, og så er den ellers klar til at tage op, og så får man noget lignende det her. Setup ved lav temperatur. Det vi skal have lavet her, det er en form for base til at tilberede fisken i, hvor vi tager en lille smule smør, en lille smule olivenolie og en lille smule vand. Det skal vi have kogt sammen, så det nærmest bliver ligesom sådan en lille cremet sauce, som vi lige lægger vores fisk ned i, og stille og roligt tilbereder. Lige op og kog, slukker for varmen og tager den væk. Så tager vi vores letsaltede fisk og lægger ned i. Og herefter så skal vi have filmet panden, så vi skaber et meget fugtigt, tropisk nærmest miljø inde i panden her, så fisken kan tilberede meget nænsomt. Helt tæt med filmen, og så tilbage på komfuret, hvor vi sætter den ned på laveste plus. Her skal fisken stå i 4-5 minutter, og så skulle den gerne være tilberedt. Tager den væk fra komfuret og fjerner filmen her. Vi tager vores fisk meget nænsomt op med en lille palet. Lægger den over på en plade. Vi er klar til anden ret, og selve retten den består af det her spidskål, som vi har marineret i æblemost. Så det får sådan en frugtig, syrlig smag sammen med det her lidt sprøde vinterkål her. Vi lægger en lille smule i midten af tallerkenen. Så har vi lavet en sauce på røget smør. Smidt den på en chiffonflaske. Den putter vi ud over vores kål her. Så har vi lavet en olie på dild, for at give de her lidt mineralske grønne toner i den ellers lidt kraftige grønne eller mørke sauce her. Fisken kommer på og lægges i midten. Vi kommer til vores lille chips, som vi lavede tidligere. Bare lige for at gøre det lidt ekstra lækkert, så lægger vi en lille smule kaviar på toppen, og så lægger vi den på fisken. Og så er retten klar.